Bussen er nu på vej til København. Her skal de 7 deltagere møde pensionisten Bent på 89 år. Med et succesrigt arbejdsliv bag sig, er han en af de ældre danskere, der udmærket kan klare sig uden folkepension. Bent Fabricius Bjerre, det er jo et stykke tid siden, du kom i pensionsalderen, men du er en ganske aktiv herre. Hvad laver du for tiden rent professionelt? Jeg skriver musik. I øjeblikket skriver jeg musik til en film. En animationsfilm, der skal laves over en af Ole Lund Kirkegaards bøger, som hedder Albert. Og det sidder jeg i øjeblikket og skriver melodier til. Og så skal jeg jo efteråret på nogle koncerter og sådan noget. Jeg skal have nogle 2 koncerter i Odense. Så der er meget god. Kalenderen er fyldt meget godt op stadigvæk. Det har været en ganske god forretning for dig i årens løb. Det med dit øre for melodier og din evne til at jo, at få det, det er jo det gode med melodier. I mange tilfælde giver det jo arbejdsfri indtægter jo. Ja. Men det er jo som man er heldig til, ikke? Altså til gengæld har jeg også lavet mange hundrede. Der er måske kun de 10 af dem, som stadigvæk klinger lidt kasseapparatet. Og så ville jeg ønske mig, at du lige kunne lave et lille potpourri over de her bedst sælgende melodier. Det står de også og venter på, ikke? Ja. Og så videre. Det var så din pensionsopsparing? Det er min pension, ja. Vi skal tale om en anden type pension, nemlig folkepension. Ja. Du er på den ene side mange millionær, på den anden side modtager du folkepension. Hvordan synes du, det hænger sammen? Jeg ved ikke, hvordan det hænger sammen. Jeg kender jo ikke statsfinanserne. Men det kom jo sådan per automatik til mig. Jeg er lige inden jeg skulle ind og tjekke, hvad jeg egentlig får. Og jeg får 3.500 kroner om måneden, bliver der udbetalt. Jeg tror, den fulde pension for mig er noget på 5.200. Så trækker det skat, ikke? Og hvad tænker du om det beløb i forhold til de samlede økonomiske råderum? Jeg tænker bare på, at det er jo ikke noget, der ændrer min livsførsel, hvis de bliver taget fra mig. Hvad tænker du om, at også velhavere i det her samfund modtager folkepension? Er det noget, vi skal være stolte af, at alle har lige ret til? Nej, jeg synes, det er urimeligt. Det synes jeg, en skavank ved velfærdssamfundet? Ja. Jeg ved ikke, om det er en skavank, altså, fordi jeg synes bare, at der er ingen rimelighed i det, men det har åbenbart været nødvendigt for at få det politiske igennem i sin tid. Du har ikke overvejet sådan af principielle moralske grunde at takke nej til folkepension? Jamen altså, hvis nogen beder mig om det, vil jeg da gerne gøre det. Pas på med at sige det på fjernsynet. Jo, der er ingen, der beder mig. Og jeg kan egentlig ikke forstå, hvordan det er gået igennem i sin tid. Som sagt, det er nok noget politisk. Ekstrabladet ringer i morgen. Nej, ja. Det må de gerne. Nu skal vi ikke rode Bent Fabricius Bjerre ud i noget her. Jeg skal bare lige høre dig, Kat, som den yngste her. Hvordan har du det med at skulle betale skat til Bent Fabricius Bjerres folkepension? Jeg kan godt se det ironiske i det, vil jeg sige. Men har man sagt A, skal man også sige B. Altså, nu har vi givet et tilbud, at folk benytter sig af det tilbud. Det kan man ikke bagefter komme og brokse over. Sådan en som mig kan ikke forvente at få min pension, når jeg når op i samme alder, men det er noget, jeg har fået at vide på forhånd. Så jeg har ikke de samme forventninger. Mennesker, der har forventninger til det, de skal ikke snydes. Med den formaning, så er det ved at være tid til at stemme. Og jeg vil nu præsentere jer for de sparemuligheder, I har. Det røde kort betyder, at folkepensionen sættes ned for de 10% mest velstillede pensionister i Danmark. Hvis denne gruppe går omkring 1100 kroner ned i folkepension om måneden, kan der opnås en årlig besparelse på 1,4 milliarder kroner. Med det gule kort forsvinder folkepensionen helt for de absolut mest velhavende pensionister. Det vil her sige de ca. 3% af borgerne, der modtager de højeste private pensionsudbetalinger, og hvor folkepensionen udgør 20% eller mindre af deres indtægt. Dermed kan der spares 567 millioner kroner om året. Det grønne kort skal i spil, hvis deltagerne ikke vil spare på folkepensionen.